tror, at Blasco kommer til at have en rigtig stor indvirkning på det danske gamermiljø. Der ligger rigtig, rigtig meget græsrodsarbejde lige nu i Danmark, som har været der i mange år. Mange mennesker, som arrangerer ting på efterskoleplan og helt op på eliteplan. Så en turnering af den her størrelse, som viser, at Danmark også er et land, som kan hoste e-sports, og som måske ovenikøbet er et primært valg for det, det tror jeg kommer til at have en rigtig stor indvirkning.